Nå, så har vi 11 hurtige personlige spørgsmål, kan man godt kalde det. Hvad er din første tanke, når jeg siger ordet hest? Spring. Spring, ja. Dit værste fag i folkeskolen? Matematik. Dit bedste fag? Engelsk eller tysk. Hvad er dit yndlingsferiested? Rhodos, tror jeg, Grækenland. Hvad drømte du om at blive, da du egentlig gik i folkeskolen? Jeg havde ønsket mig at være dagplejemor og passe en masse børn. Det er også noget med hest, nærmest det samme, ikke? Hvad spiser du som første måltid om dagen? Jeg spiser salat, tror jeg. Salat, første. Hvad griner du mest af eller med? Min bror, tror jeg. Hvad laver du, når du slapper af? Ser Netflix. Ja. Eller andre film. Hvad vil du helst være? Catwoman eller Wonder Woman? Wonder Woman, tror jeg. Hvad synes du ikke om? Jeg synes ikke om folk, der ikke er søde på deres hest. Hvad foretrækker du? Jeg foretrækker at være sammen med heste. En rigtig hestepige. Tak skal du have. Tak. Jeg er så heldig at møde dig. Og hvem er du? Jeg hedder Clara Rosgaard Christensen, og jeg er 19 år gammel og kommer fra Skanderborg. Ja, og du skal ride her til Danmarksmesterskaberne. Yes, ja. Jeg rider på U21. U21, så du har jo allerede været i ringen. Det har jeg. Var du tilfreds med det? Jeg var godt tilfreds. Vi havde desværre en bum, men så tager lidt på mine skuldre. Men vi var hurtige alligevel, så vi endte som nummer 2. Så jeg er meget glad. Kavalina var rigtig god. Så du har stadigvæk en chance for at komme i top 3? Det har jeg. Ja. Det vil jeg mene. Er det det, du går efter? Ja, det er helt sikkert. Jeg tænker, når man har sådan en god hest som mig, så er der ikke grund til at gå efter andet. Nej, og du kommer jo fra en hestefamilie. Det gør jeg. Ja, og I har jeres eget sted, og der har du reddet lige siden du kan huske, eller hvad? Jeg startede faktisk først med at ride, da jeg var 11-12 år. Så ikke hele mit liv, selvom de fleste nok ville tro det. Men før det spillede jeg fodbold. Ja. Og heste interesserede mig overhovedet ikke. Nej. Men så lige pludselig så vendte det, og så begyndte jeg at ride. Og så har jeg ikke set meget tilbage siden. Og du har jo nogle dygtige forældre, hvad angår hest. Har de aldrig presset på sådan? Ikke, det vil jeg ikke selv mene. Altså de pakker mig op og støtter mig, og det har de altid gjort. Men de har aldrig presset mig til noget. Det har altid været mig, der har sagt, hvis jeg gerne vil noget. Jeg vil mere sige, at det har været den anden vej rundt. Altså, de har holdt lidt igen, og jeg har sagt, nu vil jeg gerne ride større, eller nu vil jeg mere, hvor de har sagt, vi skal lige have 2 gode runder mere hjælpe, inden du skal op og ride. Ja, og du følte heller ikke, at de var lidt småskuffede, da du gik til fodbold og ikke til ridning? Nej, jeg tror egentlig, det er nok noget af det, der er bedst for mine forældre. De støtter os i, hvad vi har lyst til at gøre. Så det her, det gør du af egen fri vilje? Det er egen fri vilje. Det er fordi, at jeg elsker det, og fordi at jeg synes, det er fedt at være sammen med mine bedste venner hver dag og lave noget, hvor man ikke... Altså, de fleste ryttere, de gør det, fordi de elsker det, og fordi de måske ikke har lyst til at sidde på et kontor hver dag, eller det er jo... Ja, for det er meget tidskrævende, den sport her. Ikke bare er den dyr, men den er også tidskrævende. Det er den. Føler du har måttet give afkald på noget, eller har du selv valgt det? Altså, det er klart, i al den tid, jeg har studeret og været, nu har gymnasieelev, jeg blev færdig sidste sommer. Men det er klart, at man godt kan mærke, at man har givet afkald på en masse sådan sociale ting, og sammenvær med sine veninder og sådan noget. Men det er jo prioriteringer, og hvad man vælger at prioritere. Og så er det jo heldigt, at når man er til sådan et stævne som for eksempel DM, at man så er sammen med alle sine bedste veninder og dem man kender. Ja, så det drives også lidt af det fællesskab, I skaber her. Altså, fællesskabet får man jo ud til stævnerne, så det man måske mister lidt socialt ved sin skole, eller hvor andre sociale steder, som er uden for hest, det får man jo i hesteverdenen. Ja. Hvad laver I da sådan, når I skaber det her fællesskab i unge mennesker? Jamen altså... Enten at køre rundt i sjove biler, kunne jeg se. Jamen altså, altid. Ja. Vi hygger os altid om aftenen, når vi er færdige med at ride, om vi spiller fodbold, eller
sidder og snakker, eller hvad vi gør. Så der er altid et eller andet at lave i hvert fald. Det er ikke fordi, at det er klart, at nu har til de her mesterskabsdage, det kan godt være, at folk går lidt tidligere i seng, fordi de gerne vil være friske til dagen efter, men jeg vil sige, for det meste, så er det altså, der er altid et eller andet at lave med nogle sjove mennesker i hvert fald. Ja. Deler I jeres erfaringer og sparer I jer med hinanden, spørger lidt ind til, eller holder I mest altså, det for jer selv? Nu har efter, at vi bliver lidt ældre måske, at vi er begyndt at spare mere med hinanden. Det er i hvert fald selv, at jeg spørger mere ind, hvor mange meter du går her, hvor mange galopspring vil du have her. Hvor førhen, der har det måske været mere sådan, hvad tænker du, far? Altså, hvad tænker du, far, ikke? Hvad træner tænker. Nu er det måske lidt mere, at man går hen og spørger, hvad de andre tænker også. Efterhånden, så man bliver lidt ældre. Ja, og det kan du vel også bruge til, at man bliver tryg i noget, i et fællesskab, hvis man en dag er nervøs. Helt sikkert. Det hjælper. Ja. Har du da en, du sådan føler, hvis du er lidt nervøs, at du har brug for at snakke med, eller? Jeg føler lidt, men hvis man er nervøs, så hjælper det, og som du siger, netop at gå hen og snakke, og bare lige spare lidt med de andre, og grine lidt og have lidt sjovt, inden man skal ud og ride. Det hjælper også. Hvad er dit største resultat i sporten? Synes du selv? Altså hvis du selv skulle sige det. Jeg tror indtil nu vores største resultat har været nordisk mester. Ja. Det var mig og Karina, men det er altså et par år siden. Det var dig, Sej. Ja, det var dig. Ja, det var det. Altså jeg har mange gode resultater med hende. Hun er en stjerne. Hun har taget mig med fra 1,25 til rankingklasser, så altså det er jo også et stort resultat. Ja, det er det virkelig, ja. Ranking, det er jo også en af de ting, flot. Tak. Hun ser også stolt ud og klar til DM.